Hej, hvad så? Ja? Vi har nogle spørgsmål til dig. Ja. Det er den gamle til nogen. Hvordan bliver man stor YouTuber som dig? Altså, jeg elsker, at du siger, at jeg er en stor YouTuber. Jeg føler mig ikke som en stor YouTuber. Men altså, det er jo at poste en video hver uge og blive ved og blive ved. Selv når det er, at videoerne går dårligt, så bliv ved. Tro på det. Fordi altså, hvis ikke bliver ved, så taber I seerne, og så bliver du aldrig stor. Der er rigtig meget modstand i at være YouTuber. Det var nogle gode råd. Hvorfor har du åbent? Det er fordi, at jeg synes, at folk skal have mulighed for at se de her dyr her og have noget at fortælle om. Og der er rigtig mange, altså når vi kommer længere ind i sommerferien, så er alt væk. Så jeg tænkte bare, det var for, at vi kunne nå alle sammen at sige hej. Ja. Jeg synes, at det var rigtig fedt, fordi folk kan komme og se, og ikke er sådan bange for, at folk går over, og så bange på de dør. Ja, det er fordi folk er meget respektfulde ved det, men det er også det der med, at det er ulovligt at blive dørt. Så jeg tror, at folk de har fundet ud af, det er ikke særlig sjovt, når du kan blive bange på kameraet. Hvor mange kameraer har du cirka her? Det siger jeg ikke. Det siger jeg ikke. Jeg fortæller dig ikke, hvor alle mine kameraer hænger. Nej, hvor mange du har? Det fortæller jeg dig heller ikke. Okay. Det er også Hvor mange dyr har du? Cirka 250 lige nu. Er det, fordi du også har fugle? Ja. Ja. Lige nu, cirka 250. Men det kan være, at vi kommer op på de der 600 igen. Ikke det, men du er meget sjov. Men en ting, du er bare min favorit YouTuber. Tak. Hvad med din? Men du er efter. Ja, jeg fik en anden. Det skulle da lige så gøre. Det var bare sjovt. Ja. Hvor gamle er dine kænguruer? Og de er forskellige aldre. Jeg har nogen, der er fra i år. Så har jeg nogen, der er 6 år gamle, og så har jeg nogen... Der er 7 år, ikke? Nej. Det kunne godt være. Som der er 7-8 år. Altså, der er forskellige aldersgrupper, fordi der kommer unger hvert år, så der kommer en ny generation hvert år, ikke? Ham der, han er i hvert fald ikke bange for at vise noget. Nej. Han er en stolt dreng. Det er også flot. Men er du ikke også mors dreng? Mors lille dreng? Nej, jeg er mors store dreng. Ja. Hvor mange år har dig og din hustru været kærester? Vi havde halvårsdag. Vi havde første. Tillykke. Det var ikke perfekt. Jeg tror ikke, I har flere spørgsmål. Så vil jeg jo bare lige sige til alle jer derude, der ser med. Husk at like og subscribe. Den her video, den var awesome at være med i. Hey!